Jeg sidder nu her med Mathilde Falk og Mathilde. For 5 år siden var du med i Toppen af Poppen. Hvordan var det at være med? Det var dejligt. Det var sjovt. Jeg var sammen med nogle virkelig dejlige kollegaer, så den del var ret fantastisk og sjovt at ligesom fortolke nogle andre sange, og sjovt at høre deres. Ja, Men de var søde. Det var virkelig, altså det var sådan så, at jeg følte, at jeg kom meget tæt på nogle mennesker, fordi man var så intens sammen. Så det var en god oplevelse, det meste af det i hvert fald. ja. I Toppen af Poppen fortolker I hinandens sange. Hvordan var det at høre andres version af dine sange? Det er jo sådan, at udover de skal høre deres versioner af dine sange, så bliver det også sådan, at de laver deres af dine sange. Ja, lige præcis. Det var sjovt at se, hvad de havde valgt, og hvad de gjorde ved det. Det, der stod ret klart tydeligt, det var, at det var nogle dygtige popmusikere, jeg var sat sammen med, så de satte ligesom lidt op i tempo og hævde poppen frem i mine sådan mere singer-songwriter-rock-sange. Så der blev skruet op for poppen, og det var sjovt at høre sangene på den måde. Hvilken version synes du så bedst om? Altså, Alex Vargas lavede en version af min sang Suk, og den var virkelig, virkelig god. Og så kunne jeg rigtig godt lide Hjalmar lavede Ild i min røg, men de var faktisk alle sammen ret gode. Simon Kvam lavede Det, jeg allerede har, også, og Katinka og Maria Bramsen. Altså, alle var pisse gode. Ja. Du er ambassadør for foreningen SIND, sammen med tidligere statsminister Poul Nyrup Rasmussen. Hvorfor valgte du at blive ambassadør for SIND? Jeg har selv en ungdomshistorie med psykiatri, og jeg havde det rigtig dårligt, da jeg var sådan 16-18 år. Der fik jeg det rigtig godt igen. Og da jeg blev rask, der undrede jeg mig over, at jeg ikke hørte så mange tale om det dengang, om psykisk sygdom. Så jeg begyndte at selv tage ud og fortælle meget om det, jeg havde oplevet. Og mødte så Landsforeningen SIND der, og blev ambassadør for dem, fordi jeg gerne vil være med til både at bryde tabuer, men også at få psykiatrien på dagsordenen. Altså sådan så, at vi alle sammen tænker over det, men også så politikerne ikke glemmer, at det er et område, der skal prioriteres. Ja. På din hjemmeside står der noget om dine koncerter, hvor du blandt andet spiller solo. Hvordan er det for dig at spille solo med en guitar, når du også nogle gange har et band med? Ja, jamen jeg elsker faktisk begge dele, og jeg elsker sådan at blande det, sådan så at jeg nogle gange er solo, nogle gange duo og trio, og nogle gange med fuld band. Så det er ligesom noget nyt hver gang. Så jeg elsker det hele. Jeg synes, det er dejligt at spille med andre. Jeg spiller sammen med mine bedste venner i mit band, så det er altid virkelig, virkelig dejligt. Men jeg kan også godt lide, når man tager det helt ned, og det er bare mig og min guitar, så bliver der ligesom endnu større fokus på det her med nærvær og med teksterne. Så jeg elsker begge dele. Ja. Hvad med den koncert, du skal spille over på den anden scene? Har du da et band med? Ja, vi er 4 i dag, så sådan en mellemstørrelse af bandet. Så der kan vi sætte lidt tryk på, samtidig med, at det ligesom får det her nærvær og fokus på tekster og melodier. Ja. Glæder du dig så til at spille her på Sølund Festival? Jeg glæder mig mega meget. Jeg har været her en gang før, og det var ret fantastisk. Så jeg har glædet mig til at komme tilbage, og glæder mig til at hilse på folk og mærke den gode stemning, som der i hvert fald var her sidste gang. Den håber jeg også kommer i år. Du har held og lykke med din koncert, som sagt, over i teltscenen. Vi er jo lige bag i storscenen. Ja, tusind tak. Der vil jeg komme over nu og stille gear op.